Hvor de har glemt det, var det ikke de har glemt på fødselsdag? Vi skulle faktisk have været til fødselsdag. Ej, det må. Godt, Christian! Ej, det er godt, Hansen! Lille! Flot spillet! Flot! Ud i siden igen, Mathias! Den er der igen, den er der igen. Fornuftigt spillet! Ja, det er godt nok, Matti. Ind igen! God lille finte, Furkan! Ja, det er godt nok, Matti! Det ligner bare det tænke, som du er klassen. Flot, Furkan! Hjælp ham! Det er lidt på Furkan, drenge. Ikke? Furkan har. Det er flot, Furkan. Skift side. Flot, ryk ud! Det er jo stivende. Hjælp ham! Hjælp ham, drenge! Mathias og Christian, de står ved siden af hinanden. Kom nu! Det er godt, Gustav! Skal Matic være inde på højre side? Mathias, du er højre! Flot, det der, Gusse! Den har spillet så tæt derinde. Ej, det er farligt. Christian! Kom, Gustav! Flot, Gustav! Hjælp mig, Matti, kom ind! Flot, Gusse! Op igen, Kom ind, Christian! Christian, kom nu! Flot kæmpet! Jeg ved ikke, om jeg kender det der fodbold. Raid! Det er dit, Gusse! Flot, Furkan, det er helt rigtigt. Fortsæt! Kom så, Gusse! Okay, Furkan. Godt, Sjov. Nej, Gustav, du må godt lige starte lidt hårdere, så er det fint. Kom igen, drenge! Drenge, må du lige at træde på den og spille rundt. Mathias, midt. Christian, kom herud til højre. Kom her, Andersbæk! Kom nu! Kom bare, giv op! Godt, Furkan. Ryk dig, Christian! Det er flot, du er Gusse! Nu! Skyd! Ej, for fanden er den ekstra bold der. Nu blæser det. Det vil stoppe kamp. Sean, tag den op i hænderne. Godt taget, Sjov! Godt taget! Løb, Christian, løb! Løb, Mathias! Løb nu! Løb, Christian! Kom Mathias, du skal løbe på den nu! Godt spil. Godt spil, Furkan. Det er godt nok, Hansen! Kom igen! Så ved vi, at vi ikke skal holde fest aften, før vi skal spille fodbold næste gang. Hvem er det, der er overhovedet ingen ekstra? Er det Gustav? Det er fint, Furkan. Det er godt nok, Furkan. Godt, Sjov! Godt, Sjov! Furkan, det igen! Så tager vi det, Mathias. Ja da. Jeg kan ikke give op. Flot, Mathias! Det er flot! Det er godt, Gustav! Det er fysisk! Flip den! Spændende der. Kom, kaster foran dig, Mathias der. Flot, Christian! Det er godt nok! Så i hjørne. Så i hjørne. Kom her, Vandensbæk. Spil bold. Hvad siger du?
Kom igen. Mathias, kom lige udgang. Christian, midt. Midt. Flyt din mand! Gosse, over på din mand! Kæmpe skat der. Hold da op, du giver den gas derovre, det er flot. Det er mega flot det der. Kom nu, Sean! Lidt mere tempo på! Flot, Emil. Han er der, Sean! Kom nu! Kom op! Kom nu! Kom så, drenge. Kom så fremad. Han er der. Fortræk, Christian. Nu! Godt, Christian. Flot spillet. Det er en fornøjelse! Det er flot spil! Flot Valsbæk! Hjælp ham nu! Nå. Nej, Ja, det! flot Emil! Godt, drenge! Christian, pres på! Kom nu! Christian, hvor koster at bytte plads? Nå, pres op! Hele vejen, Gustav. Godt, Emil! Det var godt plads lige for skridt.